De 4 danske kokke er kommet langt ud på landet, til den lille landsby Kasabo, hvor de skal i lære hos nogle af byens kvinder, eller mamas, som de kaldes her. De fortæller, at der er slagtet en ged, og de har inviteret hele landsbyen til spisning senere på dagen, og at de sammen skal lave maden. Inden der skal handles ind på det lokale marked, bliver bønnerne sat i kog. Alt sammen lidt af en udfordring for en dansk Michelin-kok. På markedet får kokkene til opgave at finde en række ingredienser til retterne, og der er højt humør på indkøbsturen. De lokale mamas sørger for, at alt på den lange indkøbsseddel kommer med hjem. Og med fælles hjælp lykkes det at finde det hele, så markedet forlades med en fyldt bil, og turen kan gå tilbage til madgryderne. Tilbage i Kasabo er kokkene sat på hårdt arbejde. Vi piller kartofler. Vi piller rigtig mange kartofler. Der er sådan en sæk her. Jeg tror ikke, jeg får fri før om en uge. Gorm har også fået en lidt tvivlsom opgave. Så er man altså kommet i kokkelærer, når man er sat til at rense ris. Det må være det dummeste arbejde, man kan blive sat til. Der er ingen tillid til mine evner. Men jeg gør det grundigt. Jeg vil ikke skuffe mamma. I en kort pause for rissorteringen beslutter Gorm sig for at smide Henriks kartoffelskralder i en frityregryde. Jeg står her ved den store gyldne brønd og laver potato skins. Jeg vil bare mærke til, at de skræller kartofler. Og jeg tænker, at alle de unge her, de må også kunne lide chips. Og det er jo helt klassisk, at man friterer kartoffelskræller, giver det salt, og så er det bare en snack. Det er godt. Chips! Blandt børnene var chipsene vist en populær beslutning, men mamma har andre planer for Gorm. Han skal hjælpe med en ganske særlig gryde. Yes. Jeg rører i en umiskendelig mixtur af gedeindvold og bananer og kartofler. Jeg tænker, enten er der noget galle, der er trådt ud, så det er blevet gult, eller også er det bare kaj. Men jeg tror, det er det første. Så skal der altså låg på, så bliver mamma sur. Som man nok kan se, så er der jo så bananer og kartofler. Det er lige ristet af. Det er jo forkert. Og så salt. Og ja, igen, jeg ved ikke lige, hvad det skal blive til, men det ligner en stuvning. Lad mig sige på den måde. Det bliver lækkert, det gør det. Glæder mig. Nu vel, hver sin smag. Efter en lang dag kunne kokkene inspicere maden Dufter dejligt. og smage på sagerne, før hele landsbyen dukkede op, og det blev rift om maden. Også den tvivlsomme gedeindvoldsstuvning.